Jeg hedder Morten, jeg kommer fra Fullvægt. I dag vil jeg gerne fortælle lidt omkring vores Fullvægt-TV og hvad det kan. Jeg har fjernbetjening her, lad os prøve at starte med den. Her der har vi en cirkel af muligheder. Der er menu, som åbner menuen på TV'et. Der er TV-guide, som åbner din TV-guide, hvor du kan se, hvad der kommer af TV nu og frem i tiden. Så har vi filmknappen her, som går direkte til vores legefilm. Du kan lege de nyeste film derinde. TV går der direkte til lege-TV. For eksempel hvis du er inde i film eller TV-guide, så kan du komme direkte tilbage til det program, du er i gang med at se. Så er der ekstra funktioner, som åbner ekstra funktioner, hvis der er mulighed for det. Tilbage går du tilbage i de menupunkter, du er, og OK bekræfter det, du er i gang i. Pilene her navigerer du selvfølgelig rundt i menuen. Lad os prøve at kigge lidt mere på menuen. Menuen åbner ude til venstre. Øverst har vi søg, hvor du kan søge i tv-programmer og legefilm. Se TV tager dig tilbage til TV. Film og serier går ind i vores filmlegebutik, hvor du kan lege den nyeste film. Apps åbner vores apps-oversigt, hvor du har Blockbuster-appen. Og indstillinger har du mulighed for at indstille TV'et til jeres behov. Du har mulighed for at ændre på strømbesparelse, så når TV-boksen er slukket, så sparer den yderligere strøm. Du kan også arrangere TV-kanaler, så rækkefølgen passer lige til jer. I kan også lave en favoritkanalsliste, som kun indeholder de kanaler, I synes, der er vigtige for jer. Sidst sete gør, at I kan skifte mellem de to sidst sete programmer, I har, eller de fem sidst sete programmer, I har. Sidst sete og favoritkanaler kan nemt tilgås fra fjernbetjeningen. Digital lyd ændrer på den måde, lyden kommer ud af boksen, om det er gennem HDMI eller et optisk udgang. Forældrelås har I mulighed for at låse kanaler, som muligvis har skadet indhold. Legelås ændrer jeres kode på filmlegebutikken. Filmkoden er som udgangspunkt 4x0, indtil I selv ændrer den. Genstart TV-boks giver mulighed for at genstarte TV-boksen. Det kan være nødvendigt, hvis I har købt en større TV-pakke, og I ikke kan finde kanalerne i oversigten, så kan I genstarte TV-boksen herfra, og de kan muligvis hjælpe med problemet. Det var sådan kort omkring, vores TV-boks kan. Hvis du ønsker at vide mere om nogle af de funktioner, jeg lige har vist, jamen så har vi lagt nogle videoer op på vores YouTube-kanal, så I kan se mere omkring det. Rigtig god fornøjelse.